infrastrukturprojektet, som vi har diskuteret her i form af NAWAPA, hjælper os i dette foretagende. Den geografiske nordpol er bestemt af jordens rotation om sin egen akse, som hælder omkring 23 grader i forhold til en lodret linje på ekliptika. For Mars er denne hældning 25 grader. Det er polarområderne, som oplever den største forandring mellem årstiderne. Polarnætterne på jorden varer måneder. I Arktis veksler temperaturerne mellem 10 plusgrader og knap 70 minusgrader. Vi ved, at jordens polarområder spiller en stor rolle i at drive havstrømmene, som i sin tur spiller en stor rolle i at regulere det globale klima. Ville kontrol over saltindholdet og temperaturen i disse områder gøre det muligt for os at håndtere de periodiske istider, som vi omtalte tidligere? Der var et forslag, der blev fremlagt i 1960'erne, om at bygge en dæmning over Beringstrædet, så vi mennesker kunne få kontrol over vandgennemstrømningen fra det nordlige ishav til Stillehavet, og dermed styre ishavets lokale temperatur, og måske åbne nye sejlruter og få mulighed for minedrift til havs. Dette vil, sammen med den halskæde af højhastighedstoglinjer, som vil omkranse det nordlige ishav, give de arktiske områder potentialet til at blive det samme for den moderne verden, som Middelhavet var for den gamle. Jordens magnetfelt og den rolle, det spiller i forhold til det interplanetariske magnetfelt, som udgør en stor del af vores solsystem, er der meget lidt forståelse af. Teorier for, hvordan magnetfelterne på Jorden og Solen er blevet udviklet, kan ikke rigtig forklare de fænomener, vi kan observere. Desuden tyder meget på, at der er et forhold mellem Jordens magnetfelt og udvikling af liv her på Jorden, selvom vi ikke ved meget om det. Mange dyr bruger Jordens magnetfelt til navigation eller er afhængige af det på andre måder. Eksperimenter har vist, at den menneskelige tidsstand er meget afhængig af Jordens magnetfelt. Og det er til med muligt, at den knogleskørhed og andre fysiologiske forandringer, astronauter lider under, er tæt forbundet med, blandt andre ting, forandringerne i de elektromagnetiske omgivelser, de oplever, når de forlader Jordens skød. Over Arktis minder nordlyset os på yndefuld vis om, hvilken betydning Jordens elektromagnetiske fænomener har. Jordens magnetfelt fungerer på en måde, hvor det meste af det, den modtager fra solen, kanaliseres imod polerne. Strømme af materie, der er styret af solen, interagerer med jordens ionosfære og skaber det såkaldte nord- og sydlys. Materialet, som accelereres ind i jordens atmosfære, kommer delvis fra solens egen overflade og består til dels af ekstragalaktisk materiale, som er blevet indfanget af solen og sendt langs komplekse feltlinjer mod jordens overflade. Andre partikler fra fjerne galakser bliver ledt væk fra deres kollisionskurs mod jorden, som forårsager forandringer i jordens atmosfære og som har en stærk sammenhæng mellem forandringer i livsformernes diversitet og indikerer dermed den afgørende rolle, kosmisk stråling har haft for livets udvikling på jorden. Dette indikerer, at det i stedet for blot at være et tilfældigt skabt og kaotisk interplanetarisk elektromagnetisk felt, er noget, der har som hensigt at sikre udviklingen af levende processer. Overfor det står atmosfæren, den anden halvdel af processen, der skaber nordlys, som helt og holdent er et produkt af levende processer, og som udgør et område af kompleks interaktion med de forskellige former for sol og anden kosmisk stråling. Er det muligt, måske til med sandsynligt, at jordens magnetfelt delvist eller måske helt og holdent ligeledes er dannet af levende processer? Hvad kan man lære om dets særegenheder? Vi har bevis for, at de magnetiske poler vandrer nær de geografiske, og at den magnetiske nord- og sydpol har byttet plads mange gange i løbet af jordens historie.
Hvad betydning har alt dette, når man skal skabe en biosfære på Mars? Dens polarlys er sværere end det på Jorden, faktisk usynligt for det blotte øje. Så dette billede er taget i ultraviolet og er ujævnt fordelt. Det er fordi Mars mangler et planetarisk magnetfelt, og i stedet har fragmentariske, men vigtige rester af et magnetfelt i sin overflade. Processen, ved hvilken materialet bliver accelereret, så det skaber polarlys på Mars, er stadig ukendt. Har forskellen på Jordens og Mars' elektromagnetiske miljø noget at gøre med manglen på udbredelse af levende processer på planetens overflade? Hvilke levende og ikke levende processer vil vi finde under dets overflade? Hvad er forskellen mellem den respektive rolle, som Mars, Jorden og Solen spiller i det store, tæt forbundne spind, som vi kalder det interplanetariske magnetfelt, der er så fint opbygget, at det er i stand til at kanalisere materiale direkte mellem de forskellige himmellegemer? Jo mere vi undersøger sådanne områder, jo mere flytter vi grænserne for vores nuværende definition på liv. Vi finder, at liv trives i polarområder under omstændigheder, som blev troet umuligt for blot et par årtier siden. Mikrober blev fundet i Alaska, som stadig var i live efter at have været nedfrosset i 32.000 år. En hel gruppe af virus kendt som marinegruppe A, som er sjældent i andre dele af verdenshavene, og typisk kun træffes i prøver taget på dybt vand, stortrives under den arktiske is og spiller måske en vigtig rolle i at sammensætte livet i verdenshavene og påvirke sammensætningen af jordens atmosfære. Andre psykrofiler, organismer der elsker kulde, blev fundet, der kan modstå mængder af gammastråling, som ville være dødbringende for de fleste andre levende organismer. Den samme NASA-rapport, som beskrev dette, siger, at tykke islag kan yde beskyttelse imod omgivelsernes hårde vakuum og bestråling, som det findes i verdensrummet, og lokalt skabe omstændigheder, der er velegnede for bestemte former for mikroorganismer. Disse resultater fra bare et par få ekspeditioner rejser spørgsmålet om, hvilke andre former for liv, der eksisterer, ikke kun på vores egen planet, men også i andre områder af solsystemet, som f.eks. under Mars' polaris. Vi kan også vende spørgsmålet om, hvordan kan disse organismer hjælpe os med at biokonstruere et passende miljø på Mars? Der er forskellige andre spørgsmål på dette område, som træder uden for rammerne af denne indledende præsentation, som f.eks. vil introduktionen af mikrober også påvirke skabelsen og vedligeholdelsen af et nyt magnetfelt på Mars? Muligheden for at besvare sådanne påtrængende spørgsmål gør det klart, at Nawabwa-projektet er meget mere end blot en interessant fremtidig mulighed. Projektet og den efterfølgende udvikling af hele Arktis, som det åbner op, vil, blandt de myriader af andre effekter, det vil få, være intet mindre end det næste evolutionstrin i noosfærens udvikling. Dette bliver endnu tydeligere, når man ser på det højt ovenfra. Fra maritime kulturer til sejlads på kanaler og indenlandske vandveje, til brugen af jernbane, til kernekraft og beherskelsen af atomer, til den komplette bevidste kontrol over jordens vejrsystemer, til muligheden for at forlade jorden, udviklingen af fusionskraft og den nødvendige formning af det såkaldte rumvejr, kosmisk stråling. Nawabwa-projektet er det næste afgørende skridt, der fører menneskeheden længere og længere frem imod at realisere sin rolle som medskaber i universet.